Jesper. Hvad laver du her? Her på kirkegården? Jeg keder mig. Hvad? Vent, hvad sagde du? Jesper, kan du godt lade være med at lege med vand? Føj. Jesper, hvad laver du her? Er en af dine venner døde? Ja. Hvem? Mig. Jesper, kom nu. Camilla, find din indre Jesper frem. Kom nu, Camilla. Camilla, er du blevet mobbet i dag, Jesper? Nej. Er du sikker? En gang i dag. Hvad blev du så mobbet med? At vandet smager af jern. Jesper! Fordi at jeg ville gerne tage mig sammen, ikke? Og så gjorde jeg, ikke? Og så sagde jeg, at jeg ville dingse. Hvad? Pjekker du i dag, Jesper? Pjekker du i dag, Jesper? Ja, for vil jeg så ikke have det. Jeg kan så ikke lide det særlig meget. Jeg kan heller ikke lide det, Jesper. Ved du hvad? Det går ud over din uddannelse, men ved du hvad? Jeg tror faktisk heller aldrig, du får et job. For du er simpelthen grim. Det er løgn. Det er ikke løgn, Jesper. Du er faktisk rigtig grim. Nej, jeg er meget smuk. Jesper. Halløjsa. Og ja, Jesper. Er du stadig glad for dine nye bryster? Eller kunne det godt lige have været en skål mindre eller større? Eller er det sådan lige perfekt? Det er lige perfekt. Nu skal jeg bare tabe et par kilo. Nå, Jesper. Hvordan vil du bære dig af med det? Jeg vil gerne cykle, og så vil jeg svømme og løbe og spille fodbold. Jesper, hvordan går det med dine venner? Har du overhovedet nogle venner tilbage? Ja, Lars og Mille og han det Jess der, ikke? Hvad? Skal du være sammen med dem i dag? Eller er kun Jess alene? Han er sammen med alle tre. Hvad siger de til, at Jess er med? Kan de godt se ham? Ja. Okay. Er du sikker på, at de ikke har på stoffer? Ja. Jesper. Kom nu. Ikke der. Der. Nå. Jesper, hvorfor sidder du på kirkegården? Kan du fortælle mig det? Fordi at jeg har ikke andre steder at gå hen, fordi hvis jeg går ud af gaden, så kan det være, at der er nogen, der ser mig, ikke? Nogen, der kender mig, ikke? Så bliver jeg lige nødt til at gemme mig, ikke? Er det derfor, hvorfor er det ikke skoledag, Jesper? Er det fordi, der er for meget mobning? Nej, det var fordi, at jeg havde brug for en fridag, ikke? Og altså, jeg bliver jo nødt til at have en fridag i gang imellem. For hvis voksne kan børn også. Okay, Jesper.